Vi skal i den her video se på, hvordan man får oprettet menupunkter og underpunkter til de menupunkter, således at vi får oprettet en menustruktur, der består af flere niveauer af menupunkter. Vi vil i videoen her tage udgangspunkt i eksemplet, vi har lavet her. Vi har lavet et menupunkt, der hedder opskrifter, som under sig har disse 3 underpunkter, hvoraf det ene underpunkt bær igen har sine 2 underpunkter her. Skulle vi sætte niveauer på de her menupunkter, vil opskrifter have niveau 1, bær, æbler, flere opskrifter vil have niveau 2, og jordbærtærte og blåbærtærte vil have niveau 3. Det vil sige, at disse 2 vil være underpunkt til bær, og bær vil igen være underpunkt til opskrifter. Gå tilbage til vores side. Det er således, at når man skal oprette menupunkter, så er der 2 udgangspunkter. Enten skal menupunktet linke til en ekstern side, en internetside, eller også skal det linke til en lokal side. Det vil sige en side, vi har liggende hos os selv. Skal den linke til en lokal side, er der 2 muligheder. Enten så har vi ikke oprettet siden endnu, skal først oprette siden og kan så knytte den til et menupunkt, der skal linke til den. Det gør vi ved at gå ind under indhold, oprette indhold, page. Herinde opretter man simpelthen sin side, og her under menu kan man oprette menupunktet, der skal linke til siden. Havde man allerede oprettet den her side her, man skulle blot have tilføjet menupunktet, der skulle linke til siden, kunne man finde sin side ved at gå ind under indhold, indholdvis, finde sin side. Lad os sige det med den her. Og vi kommer nu ind på den samme, som vi var på før, hvor man kunne vælge menu. Her er siden allerede oprettet, som man kan se. Og man kan her gå ind under menu og opsætte det menupunkt, der skal linke til siden her. Det er de 2 muligheder, der er, når man skal oprette et menupunkt, der skal linke til en lokal side, man enten allerede har oprettet eller skal have oprettet, inden man kan oprette menupunktet, der skal linke til den. Eksemplet, hvor der skal linkes til en ekstern side, vil vi fortælle om til slut i den her video, da det gøres på en lidt anderledes måde. Men vi vil nu starte med at oprette vores menupunkt, der hedder opskrifter, og den side har vi ikke oprettet endnu. Så vi gør det ved at gå ind under indhold, oprette indhold og page, da det skal være en lokal side hos os selv, opskrifter skal linke til. Vi skriver titlen på vores side her, skriver lidt tekst, og så går vi herind under menu, hvor vi skal opsætte menupunktet, der skal linke til siden. Vi skriver navnet på menupunktet. Vi vælger det overordnede menupunkt, som vores nye menupunkt her skal ligge umiddelbart under. Vi starter med at finde menuen, det drejer sig om, og det er vores standardmenu i det her eksempel, Primary Links. Og da vi godt vil have, at opskrifter skal ligge på allerførste niveau i den her menu, så vælger vi simpelthen Primary Links som det overordnede menupunkt. Vægten for opskrifter sætter vi til 2, da vi godt vil have, at den skal ligge umiddelbart efter de allerede eksisterende menupunkter i den her menu. Vi scroller ned og vælger gem. Og vi kan nu se, at vi har fået oprettet vores menupunkt her. Vi vil nu gerne oprette vores første underpunkt, som hedder opskrifter, eller som hedder bær, til det her menupunkt opskrifter. Bær er også en lokal side, og det er en side, vi faktisk allerede har oprettet. Så vi går ind under indhold, indhold vis, og finder siden bær her. Så vælger vi redigere ud for den side, så vi kan komme ind og få sat vores menupunkt op, der skal linke til den her side. Vi kalder punktet for bær. Vælger det overordnede menupunkt, som bær skal
ligge under. Allerførst finder vi vores menu her. Så scroller vi ned her, kigger på de menupunkter, der allerede ligger i den her menu. Og vi kan se, at opskrifter ligger her, og bær skal ligge umiddelbart som under opskrifter, altså som underpunkt til menupunktet opskrifter. Vi vælger gem. Gå ud på vores forside. Vælger opskrifter. Og kan nu se, at vores underpunkt til menupunktet opskrifter er blevet oprettet. Nu skal vi så have oprettet de 2 underpunkter, som der skal være under menupunktet bær. Det er også 2 sider, vi allerede har oprettet, og som vi har liggende lokalt, så vi går igen ind under indhold, indhold vis. Og her vælger vi blåbærtærte, som er siden det første menupunkt skal linke til. Vælger menu. Skriver navnet, linket skal have. Vælger det overordnede menupunkt. Allerførst finder vi menuen, det skal tilhøre. Og så finder vi det menupunkt i den her menu, som blåbærtærte skal være et underpunkt til. Og det skal jo være til bær. Scroller ned og vælger gem. Så skal vi have oprettet det andet underpunkt til bær, som er jordbærkage. Vælger rediger igen. Går under menu, hvor vi skriver navnet på linket. Vælger det overordnede menupunkt, som jordbær. Og vælger en vægt på 1 til vores jordbærkage underpunkt. Da vi godt vil have, det skal ligge under underpunktet blåbærtærte. Vi scroller ned og vælger gem. Gå ud på vores forside. Vælger opskrifter. Og så klikker vi på bær. Og vi kan nu se de 2 underpunkter til menupunktet bær, som vi fik oprettet før. Det ligger her. Klikker vi på en af dem, kan vi se, at den linker til den side, der hedder blåbærtærte. Vi skal nu have oprettet et menupunkt mere, et underpunkt til opskrifter. Og det er igen en lokal side, som vi allerede har oprettet. Så vi går ind og vælger indhold, indhold vis. Finder siden, der hedder æbler, og vælger rediger. Menu. Skriver igen navnet på menupunktet, der skal linke til siden her. Sætter det overordnede menupunkt til opskrifter. Og sætter vægten til 3. Vælger gem. Går tilbage på forsiden. Klikker på opskrifter. Og kan nu se, at vi har fået 2 underpunkter til opskrifter, nemlig bær og æbler. Nu skal vi vise her til slut, hvordan man opretter et menupunkt, som linker til en ekstern side. Det gør vi ved at gå ind under opbygning, menuer, vis menuer. Vi vælger menuen, som menupunktet skal oprettes i, og det er igen Primary Links benytter. Her vælger vi tilføj menupunkt. Og skriver stien, som vores menupunkt skal linke til. Stien til den eksterne side. Her skriver vi titlen på menupunktet. Kalder den flere opskrifter.
så skal vi have sat vores overordnede menupunkt. Og det skal være, se her, vi scroller ned, finder vores menu og vælger opskrifter. Og vi sætter vægten til 4. Så vælger vi gem. Går ud på vores forside. Klikker på opskrifter. Og kan se, at vi nu har fået vores sidste underpunkt til opskrifter oprettet her. Det er underpunkt, der hedder flere opskrifter, som linker til en ekstern side. Vi kan prøve at klikke på det og se, at vi nu har fået linket til en ekstern side. Vi hopper tilbage igen og ser nu, at vi har fået oprettet hele den menustruktur, vi kiggede på i starten. Med opskrifter som første niveau, bær, æbler, flere opskrifter som andet niveau, og blåbærtærte og jordbærkage som tredje niveau. Og sådan kan man selvfølgelig fortsætte, hvis man for eksempel vil have underpunkter til det her menupunkt, og så videre og så videre. At det bare fortsætter på samme måde, som vi har gjort i eksemplet her. Og så at huske, at opretter man et menupunkt eller et underpunkt til en eksisterende side, så var det ved hjælp af indhold, for at finde en side, man allerede har oprettet, eller ved hjælp af indhold, opret indhold, page, for at oprette siden, der skal linkes til. Og skulle man oprette et menupunkt til en ekstern side, så skulle man op under opbygning, menuer, vis menuer og gøre det herinde.